Men ellers så vil jeg bare ønske god træning. Vi er cirka fordoblet størrelsen det sidste halvanden års tid, så det er ekstremt fedt, hver gang der kommer en ny. Vi hygger os, samtidig med at vi får sved på panden og kæmper alt for at vinde. Der er mange faktorer, der gør, at vi har kunne fordoble vores medlemstal i motionsafdelingen. Men de vigtigste parametre, det er nok, at vi simpelthen har lavet en strategi, hvor vi har besluttet os for, at nu vil vi ud og eksponere købeborgere for, at der er det her tilbud. Og sidst der var det sådan, at vi havde hele hallen fyldt. Vi skal så være gode nok til at markedsføre os selv, at få spredt det der som ringe i vandet. Der er sgu lidt gang i den derude i badmintonklubben. Det rygtes på forskellige vis, vel også ved vores markedsføring. Jeg altid godt kunne lide at være sådan lidt af en del af et hold. Og det synes jeg på deres, specielt deres hjemmeside, gav udtryk for, at og det var der mulighed for her. Vi har et mål om at være en rummelig klub for alle hele livet. Altså, det vil sige, at der er et reelt tilbud til alle aldre på alle niveauer. Godt at se dig. Uden sådan tovholder på motionsfronten, og jeg tror, det er meget vigtigt på motionsområdet, fordi der er meget løsere tilknytning til en badmintonklub, end der er på seniorafdelingen eller ungdomsafdelingen, så gør man en kæmpe forskel. Altså, væksten ville højst sandsynligt have været måske på en 5-10 stykker i stedet på 40, hvis der ikke havde været tovholder som mig. Vi har noget til alle niveauer og alle aldre. Det er svært at forklare, hvorfor det er fedt at byde nye spillere velkommen, men det er bare så altså dejligt. Men det er også, tror jeg, fordi op i mit hoved har jeg dannet mit eget projekt, dengang jeg startede med det her. Det var, at jeg skulle have flere til at spille badminton i Køge Badmintonklub. Og det synes jeg er lykkedes meget godt.